Hej med jer. Mit navn er Luna, og velkommen til dagens aktivitet i Idræt, der tæller. Hvis du er klar til at få gang i kroppen og have det mega sjovt, så skal du bare se med her. Dagens aktivitet i Idræt, der tæller handler om, at vi skal have trænet koncentrationen. Vi skal nemlig lære at spejle. At spejle betyder, at man på sin vis efterligner den, man spejler. Så hvis jeg for eksempel kommer ud med højre arm, så skal I også løfte højre arm. Hvis jeg til gengæld kom op med venstre arm, så skulle I løfte venstre arm. Og så kan I næsten gætte jer til, når jeg gør sådan her, så skal I også gøre det samme. Det vil være sådan, at de næste 4 minutter, der skal I gøre præcis det samme, som jeg gør. Ligesom som jeg sagde før, når jeg løfter den, så løfter I den også. Lad os starte sammen, og vi starter. Og nu skal vi prøve noget lidt sværere. Tag benet op. Sammen armen under. Og så nu skal vi prøve at se, om vi kan det her. Så vi skal hoppe. Og det er okay, hvis man ikke kan. Den er lidt svær. Kan du klappe med dig selv? Og vi vinker farvel til hinanden. Det var det for i dag. Tusind tak, fordi I var med i Idræt, der tæller. Jeg glæder mig personligt rigtig meget til næste gang, hvor vi skal have det mindst lige så sjovt. Hvis I ikke har fået nok, så kan I jo altid genspille videoen, som mange gange har lyst til. Tak for i dag.